Jeg satte ham på en opgave. Det er fordi, jeg har betændelse ved min arm. Yeah.
Og det er det, der er sødt for ham, ikke, hvis det er. Det er farligt at være sammen med Jørgen, for han siger hele tiden. Ja, alt bliver. Ja. 7,4 siger han stadig sammen. Super stadig. Det hækker vi.